God aften, YouTuber. Har I haft en god dag alle sammen? Har arbejdet? Hvad I nu ellers har lavet? Vi vil håbe, at I abonnerer. Det vil hjælpe os rigtig meget. Det var rigtigt sagt, Anna. Det var rigtigt sagt. Var det rigtigt? Ja, ja. Du er dygtig. Stopper. Prøv at se en smuk solnedgang. Laura siger, at vi har været i Netto. Ja, det er rigtigt, Laura. Vi har været i Netto. Ja, vi har været i Netto og handle. Og ja, du har fået en lille legeting, ikke? Og jeg har fået tikkert. Og pølsehorn. Laura, vil du have en tikkert med? Det får du.